Og velkommen til God i skolen. I dag der har jeg lyst til at snakke lidt om modstand. Det er min oplevelse som lærer, at en del børn har modstand på det med at gå i skole. Og den modstand er tit den, man som forældre kan se som lidt dårlig opførsel. Det kan fx være børn, der snakker i timerne, der fjoller i timerne, der dagdrømmer i timerne, der skal have ting at vide 1000 gange i timerne. De børn har tit en modstand, sådan at når læreren beder dem om at lave en opgave, så i stedet for bare at kaste sig ud i det og gå i krig, som rigtig mange børn gør, så kommer den her modstand op i dem. Og så begynder de at snakke, eller fjolle, eller drømme, eller hvad det nu måtte være. Og den modstand kan skyldes rigtig mange ting. Og det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Men det, vi skal snakke om i dag, det er, hvordan du kan hjælpe dit barn til at begynde at komme over noget af den her modstand. Fordi en ting er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er, at skolen bliver lettere for dit barn, hvis dit barn lærer at indordne sig under de rammer og regler, der er. Og det kan godt være, det lyder kedeligt. Men jeg tror, at livet er sådan, at hvis man indordner sig, så støder man i hvert fald ikke nogen, og så bliver det lettere. Og skolen er meningen, at den skal være let på den måde, at det skal være nemt at være der. Så kan det godt være, at opgaverne er svære, og at man bliver uvenner nogle gange. Men det skal i hvert fald være nemt at være der. Man skal ikke have skæld ud. Så kære forældre, vi skal snakke om modstand. Og vi skal snakke om, hvordan du spotter, hvad det er for noget opførsel, dit barn kan have, der nogle gange gør, at han eller hun kan få skæld ud, kan opleve skolen som ikke lige så let, som de gerne skulle. Det du skal gøre, det er, at du skal prøve at se på dit barn. Og så skal du kigge godt efter. Og så skal du lægge mærke til, når du beder dit barn om at rydde op, eller komme og spise aftensmad, eller stoppe med at spille iPad, eller gå i bad, eller vaske hænder, eller læse, eller noget andet. Hvordan reagerer han? Reagerer han ved at fjolle, ved at dagdrømme, ved at ignorere det, så du skal sige det 10 gange? Reagerer han ved at blive sur? Det kan også være, at han bare glemmer det og lader være. Men hvis dit barn reagerer på en af alle de måder, så er der nok noget modstand. Og det er det, du som forældre kan hjælpe dit barn med at overkomme. Og det er faktisk meningen, at dit barn skal lære at overkomme det selv på et tidspunkt. Det vigtigste sted at starte, det er, at du skal lægge mærke til dit barns reaktionsmønster. Du kan skrive det ned, gemme det, tænke over det, prøv at se, om du kan se en sammenhæng. Men prøv at lægge mærke til det, og lægge grundigt mærke til det. For den måde, dit barn reagerer på hjemme, reagerer de sikkert også på over i skolen. Og det er nogle af de samme problemer, læreren står overfor. Næste gang i min næste video vil jeg give dig nogle konkrete øvelser, som I kan lave hjemme, som gerne skulle hjælpe dit barn til at begynde at kunne komme over noget af den her modstand. Men allerførst, før du ser den, så er det rigtig vigtigt, at du begynder at lægge mærke til, hvad det er for en slags modstand, dit barn har. Så gode observationer, til vi ses igen. Og tak fordi du så med her på God i skolen. Og så husk, at alle børn kan blive gode i skolen. Også dit barn. God dag.